Sikke to dejlige solskinsdage, I bliver studenter på. Det er så dejligt at se jer igen. Og jeg kan under disse omstændigheder ikke sige andet, end at jeg er sikker på, at I alle ser fremragende ud med jeres nye hovedbeklædning. Kæmpe stort tillykke. Vi har fortjent det, og en kæmpe fejring, det får vi, selvom vi ikke havde forventet det. Vi er nu nået slutspurten, og disse tre enormt lange år er alligevel fløjet af sted. Så hvor starter man, når man pludselig kun har 5 minutter til at sige tak for det hele? For 2 måneder siden var der ingen af os, der turde håbe på, at vi fik lov at stå ved siden af vores klassekammerater til en dimission i dag. Det er ikke blevet præcis, som vi forventede, men hvad i livet gør det? Forventninger er noget, man har til alt. Vi startede i 1.G som forventningsfulde unge mennesker. Dumme på livet. Bange for, hvad folk synes om en. Får jeg nogle venner? Kan jeg holde mit fravær nede? Hvorfor danser de andre ikke til final countdown? Var spørgsmålet der nede. Men vi lærte hurtigt, at venner, det får man. Fraværet, det kunne også være tåligt ekstra en gang imellem. Og final countdown lærte vi også bare. Vi lærte også, at vi ikke nødvendigvis var tørstige, bare fordi kantine Mikkel meget overbevisende sagde, at det var vi. Vi lærte i en periode, at man kunne betale med sit mobilabonnement i grotten, og det dermed betød, at mor og far gav. Vi lærte, at man ikke møder op uden udklædning til Raptus, at afleveringsfristen godt kan skubbes, og vi lærte, at skubber man den, så ender man nemt i en ond spiral af skubbede afleveringsfrister. Vi lærte, at man godt kan være venner med folk, der er 2-3 år ældre eller yngre end en. Ja, vi lærte, at forskelligheder ikke behøver at betyde noget. Vi lærte teksterne til alle sangene med Spektors, og som specielt vores forældre er taknemmelige for, lærte vi også teksten til Kinkyfætter. Fordi hvordan skulle vi ramme floor uden gutterne? Vi lærte, at fænomenet Raptusmandag er en ting, og at det ikke betyder fest på en mandag, men der man tager alle pinlighederne fra fredagens strabasser i øjnene. Ja, jeg kunne blive ved med at snakke om alt det, vi har lært. For vi har lært og lært og lært og lært. Men selvom mange måske gik ind med en forventning til, at vi primært ville komme til at lære matematiske begreber, vores forældre troede af fremmedsprog, eller hvordan vi skulle stemme til næste folketingsvalg, så tror jeg, at vi alle har lært meget mere om os selv, end vi havde forventet. Og den her tid med corona har også lært os alle meget mere, end vi nogensinde forventede. For der blev ikke nogen gala med dans på rækker, og Darkan-udvalget var nødt til at gå fra hinanden. Der blev ingen billeder af os alle sammen, kast hun i vejret, og det var pludselig heller ikke hele en stor familie, der skulle se en for sin hund på. Men måske er det også det, der gør vores der gør vores overgang helt speciel. Vi klarede den. Vi står her i dag. Nogen mere tørremandsramte end andre, trods den uangribelige mængde dårlige nyheder, vi pludselig stod overfor. Alle de forskellige tanker, der ramte os. De tager alt og giver os eksamenerne. Jeg skulle have taget på efterskole. Jeg skulle være gået direkte, og så videre. Vi står stadig. Og vi er mere end klar på at komme til endnu flere studenter. Og grine og snakke og synge og kramme og kysse med hinanden. Ligesom vi er allerbedst til. Med afspritning selvfølgelig. Så nej, det blev ikke til gala med dans på rækker. Eller helt så mange final countdowns, som vi havde håbet. Men vi skal også passe på med, at lade de ting, der aldrig blev, eller vi aldrig fik, definere vores årgang og vores sidste tid. Tværtimod er det alle de ting, vi har grinet af, fortrudt, nyt og lært, der bør gøre det. Det er dengang nogen udviste ultimativ dominans ved at skide i et badekar. Og de gange, vi i spænding har gættet med på næste Raptus-tema. Det er vores sammenhold på tværs af årgangen, som specielt kan ses ude foran Old en fredag aften. Det er alle de kedelige samlinger, der trods alt gav os 15 minutters længere pause. Og de 11 Raptuser, vi rent faktisk fik. De caféer, vi var til, men nogle gange ville ønske, vi ikke havde været til. De venner, vi fik, og så ikke så meget de karakterer, vi fik. Til gengæld de mange dagens retter, vi fik, og attentuser, vi læste. Det er de G-klasser, vi startede i, og de udvalg, der blev dannet. For sådan nogen som os har jo ikke brug for en gala eller en 12. Raptus. For vi har hinanden og alt det, der definerer os. Skud til lærerne, skud til ledelsen, skud til Hans og Brian, og til Gitte og Helene. Skud til Mikkel for at styre kantinen, når han ikke var på orlov eller var syg. Skud til studieretninger, skud til tatletter, skud til grotten, skud til arbejdsselvmoduler, skud til frimoduler, skud til rundbold i idræt, skud til elevrådet, skud til tutorer, skud til bord- og stoleudvalget, skud til miljørådet, skud til 50% fravær, skud til skriftlig fravær, skud til Raptus, skud til café, skud til Tuborg Rå, skud til final countdown, skud til kage til en femmer, skud til Valby Pizza Bar, skud til Rema 1000, skud til dem, der droppede ud,
skud til dem, der blev smidt ud, skud til studentertiden, skud til studenter, skud til dig, skud til mig, skud til os.